Hej, velkommen til Askers Danmark. Ja. Vi har fået et spørgsmål fra, hvad hedder han? Kalle 089. Ja, vi tror, det må være Kalle. Jeg har været svært, at du skal kalde min K, men... Nej, det var min... C-A-L-L-I. 089. Okay, whatever. Asger, hvem er bedst af jer to? Til MV3, Minecraft og Cesar, så jeg ved ikke, hvilken rækkefølge. Og vi må ikke sige, vi lige gode. Nej, Og der er vi allerede blevet enige om, Nej! det er bare til altingene. Vi kan sige, jeg er bedst til CSS. Jeg er Og bedst til Birk MV3. er bedst til MV3, for det har jeg ikke. Jeg er også til Minecraft. Og ja, vi er næsten lige gode til Ja, jeg var lidt bedre. Nej, Jo. jeg er lidt bedre. Nej. Ja, hvis du ikke havde hack, så var du. Jeg har ikke hacket. Birk. Hold kæft. Du skal jo ikke afsløre min pengemaskine.